du hørt, at det verdens ældste dyr er dødt? Hvad? Næste gang du går på Disco Dasko. Bankende hjerte. Der er en kæmpe grammofonplade ude i rummet. Kompliceret proces. Ja. Det er en kylling. Hvordan malker man en kat? Vi skal nu besøge. Ja, næsten. Sig mig, hvor er det dit sted? Du har sex i offentlighed. Det synes jeg faktisk, vi skal finde ud af. Sådan, så 2 problemer. Lidt til 0. Nita, hvad er det, du gør? Hvad er det, du laver? Vi kaster mig alligevel. Hun er i luften tusindvis af gange.